Vi kan igen fortælle, at mesterskabsklassen for kategori 3 ponyer starter kl. 12.30. Det er 12.30. Så andre igen. Vi har start nummer 9, Rebecca Rasmussen på Dakota på banen, start nummer 10, Erika Hengske på banen, og start nummer 11, Julie Guldmann, skal holde sig klar i slusen. Og lige få kigget på den, ikke? Også fra den anden side af. Lige spark til ham en gang. Foregående rytter red med 16 fejl i første fase, hvor 4 var for overskridelse af fejlfri tid.